eller Lykke Brasilien. Og jeg er nede til OLM, jeg der skal til Rio, men jeg gerne ønske rigtig stort held og lykke, og håber, I kan tage noget sjovt med hjem og få en rigtig god oplevelse ud af det. Så held og lykke. Held og lykke i Brasilien. Held og lykke til OL over i Rio. Det bliver forhåbentlig en fantastisk oplevelse, og jeg håber også, I får nogle gode resultater. Held og lykke til OL-drengen. Giv den nu gas og hiv noget guld med hjem til Danmark. Sådan.